Simon Schmidt, du er ny mand her i den blå middelfarttrøje, og du har været med i nogle uger efterhånden. Hvordan synes du, det er gået? Jeg synes, det er gået fint. Jeg er blevet taget godt imod herovre. Jeg kender jo mange af jer fra tidligere, så det skulle bare dejligt at være i gang igen. Du kom lidt ind og har været lidt ind omkring middelfartholdet over en lang årrække, hvor du har været hjemme og holdt dig lidt i gang, og så har du haft nogle forskellige adresser rundt omkring. Har det altid ligget lidt i korten, at du måske skulle spille middelfart? Altså, jeg vil sige, jeg har jo en fortid i middelfart. Faktisk en rigtig, rigtig fin fortid herovre. Så det var da oplagt, at jeg skulle her tilbage, når koldingtiden var færdig. Du har spillet tre træningskampe for os indtil videre, og du har fået lov til at træne en masse med de seneste par uger. Hvordan ser holdet ud, synes du? Jamen, jeg synes det ser fint ud. Mange dygtige unge spillere, og så mange dygtige erfarne spillere også. Det synes jeg er vigtigt, at man har en god fordeling på det. Så det ser rigtig fint ud. Og hvis man ikke lige kender Simon Schmidt, som den fodboldspiller nu nok engang er, hvordan vil du så beskrive dig selv, og hvad bringer du på banen? Jamen, efterhånden er jeg ved at være erfaren, selvom det ikke er så rart at sige. Men så bringer jeg energi og power og fight. Altså, jeg vil vinde for enhver pris, og det håber jeg, man kan se derude, når jeg er på banen. Det er vel heller ikke helt urimeligt at nævne dit venstre ben? Nej, det er det sgu nok ikke. Det er det eneste, jeg har. Ej, det er ikke det eneste, men hvis muligheden den opstår ude fra, skal vi sige 30 meter, så tøver du i hvert fald ikke. Ja, plus 30 er okay at sige. Tak for det, Smitte, og velkommen til. Tak.